Hvad sker der altså? Og velkommen, den skal lige rykkes lidt den der sådan. Og velkommen til endnu en video. I dag, der ser jeg med Mo. Yeah! Yeah! I dag, der skal vi det her, det er begyndelsen på en lille miniserie. Hvorfor sidder du så tæt op på mig? Det her, det er begyndelsen på en lille miniserie, som jeg begynder nu. Ja. Den her serie, den bliver på 2 episoder. Det bliver, hvor først redigerer min far en video, som vi to vi skal lave lige om den. Og så skal far så redigere den. Så i næste episode, der er det så omvendt. Der skal du redigere en video, mig og far laver. Og så... Har jeg sagt ja til at være med i den her video? Ja. Nå. Så ser vi så, hvilken video der er bedst. Og den video, der så er... Nej, og så den video, der så er dårligst. Hvis du siger, det er dig, der har lavet en dårlig video, mor. Så får det sker ikke. Så får du en straf. Jeg gider ikke have nogen straf. Og nu kommer det sjove ved for jer. I får lov til at bestemme, hvad det er. I skal skrive en I skal skrive en kommentar lige dernede. Lige dernede. Hvad deres straf skal blive. Eller hvad far eller mors straf skal blive. Og hvem vurderer, hvad for en video, der er bedst? Det gør mig og Naja. Så skal vi lige snakke lidt om, hvordan tror du, far kommer til at klare den? Jamen, den video, den bliver så dårlig. Det er helt vildt. Altså, vi snakker mere end dårligt. Vi snakker helt nede. Vi er helt nede og skrab bunden. Ja, fordi far kan ikke engang finde beskeder på sin telefon, så... Mm-hmm. Ja. Vi skal jo lave en video, som han kan redigere. Hvad skal jeg? Kuku! Jeg synes, det bliver noget sløs. Ja, det synes jeg også. Ja. Optager du? Ja, hvad laver du? Kik, vinke, vinke. Jeg har fundet far. Han skal til at redigere min video nu. Hvad skal jeg? Og vi starter om 3, 2, 1... Så far, nu er du inde i redigeringsprogrammet. Hvad skal jeg? Nu er du inde i redigeringsprogrammet, far. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal, jo. Jamen, nu skal du have nogle effekter på. Ja, tak. Pas. Jeg ved ikke, hvor starter han og slutter han, jo. Hvad skal jeg? Du skal jo klippe ind, når du skal redigere den. Jamen, klippe ind, jeg ved ikke engang, hvordan jeg gør. Okay, far, så skal du sige til mig, hvad jeg skal gøre, så. Skal det ikke filmes, det der, vi laver? Det gør det også. Gør det? Mm. Det skal jeg. Nu synes jeg bare til, hvornår jeg skal stoppe noget og slette det. Vi har stop den og slette det. Ja, hvornår jeg skal cut den. Cut så slette den her del her, og sådan det bliver til det her. Ja, for eksempel, det her lort her, det skal slettes. Hvad for noget? Det her, hvor der er silence. Nå, sådan, ja, hvor det er, ja, kør. Okay. Du skal først starte der. Gør du ikke det? Nu er vi her. Så langt, så godt. Ja, så kører den. Vi har valgt at vælge simpelthen. Vi har valgt at... Jo, nej, det skal du stoppe så. Så zoomer du ind på mors ansigt. Hvorfor står det et F? Jeg prøver, far, det er sjovt, hvis du selv redigerer den. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg gør, jo. Så hvordan kommer jeg nu ud af det der igen? Det er jo bare det klip, vi lige har lavet. Jamen, hvad gør jeg nu? Fortsætter. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg ved ikke engang, hvorfor en knap, jeg skal trykke på. Okay, far, jeg kan godt lige mærke, at vi skal korte den her ned, fordi den her video her, den er 5 minutter. Jeg tror bare lige, vi kort ned til 1 minut, ellers kommer det her til hele aften. 1 minut? Og det har taget 5 timer indtil nu. Så indtil videre, så har du kun, der kørt den bare en lige lang linje i 10 sekunder, uden at der er noget, der står på redigering. Og så ud af det blå, så skal det zoomes ind på mors ansigt. Vi har valgt at... ja, det er fint. Du kan se, der er ingen, der siger noget her, vel? Trykker du der? Nå. Og så S, og der splitter du den. Og så delete. Jeg har aldrig lost igen. Jeg ved det altså ikke lige helt, hvor jeg starter hen. Jeg kan ikke finde ud af det. Der skal noget musik på, jo. Så... Nå, hvor gør det hen så? Ja, okay, far. Vi starter lige med den første sang her, du skal høre. Ja, den er fin. Den er fin, okay, ja. Jeg har ingen anelse om, hvad vi har gang i. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er godt, jeg bare lader Morten for at styre det der. Jeg hedder Max. Ja, så Max. Skal der ikke skrues ned for det? Jo, det tror jeg. Det er da meget, meget, meget højt, det der. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg... Jeg har virkelig ingen anelse om det her. Giv dig mor nogle sindssyge øjne, mand. Nogle sindssyge øjne? Mm. Er det gode, dem der? Ja, de er fint. Giv hende dem. Det skal jo så være derhen, hvor man er tæt på hende. Nå. Okay. Vi har valgt at... Simpelthen sådan der. Ja, det er fint. Okay. Hvad skal jeg så ske? Ja, det er op til dig. Jamen, jeg synes, den er færdig. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal. Er den færdig? Jamen, hvad er der noget i den? Altså, den var 6 minutter, og indtil videre har vi lavet... 6 minutter? Indtil videre har vi lavet 14 sekunder. Fuck, det er lang vej nu, mand. Nu, ryg. Ryg nu. Hvad? Ryg. Hvad?
Ja, rødt. Hvad skal være rødt? Ja, det skal du sige. Det er dig, der sagde rødt jo. Ja, så prøv at sætte rødt ind. Whisper challenge, så bare han simpelthen skal redigere. Og hvis I ikke ved, hvad det går på... Hvad... Okay, det er meningen, det der. Det ved jeg sgu ikke. Ej, det er simpelthen... Det giver ingen mening, det. Jeg kan ikke finde ud af det her, Max. Jeg ved jo ikke, hvor jeg skal trykke hen, eller noget som... Godt, far. Fremskridt. Så trykker du mellemrum for at se, hvad du har lavet nu. Mellemrum? Ja. Er det den der? Vi har lavet en whisper challenge. Hvad fanden, nu blev de blå? Hvorfor blev de blå pludselig? Ja, det ved jeg da ikke. Det var der, der satte det. Vi har lavet en whisper challenge. Så bare han... Nå, jeg kan godt lide farver. Gå da, stopper han igen. Vi har lavet en whisper challenge. Så bare han simpelthen skal redigere. Og hvis I ikke ved, hvad det går på... Lad os få sådan en hørbe fra på. Det skete da ikke en ski. Det skete ikke og en dytter. Jeg har forkortet klippet til kun 1 minut, far. Nej, og vi har kun 14 sekunder hen, jo. Videre. Hun kører det samme klip hele tiden. Kører I det samme? Ja. Nå. Så tager vi nogle filmeffekter. Så kommer det bare sådan nogle billeder der. Det er bare... Så trækker vi den her af. Det var den der? Nej. Kom igen. Nu forsvandt alt det der. Det bliver du videre i klippet jo. Nå! Nu forkortede du et klip. Så far, hvad vil du lave, du kigger bare? Ja. Yeah. Så far, nu er vi inde nogle tekster. Fuck, jeg ikke fuldstændig op i det her, eller hvad? Så skal du skrive et eller andet jo. Nu har du åbenbart valgt, der skal nogle tekster på jo. Nej, det har ikke. Det er bare det der skal være. Det er så fint. Der skal simpelthen stå sample tekst. Ja, det... Men skal den der tekst ikke forkortes lidt, far? Ja. Det går herop. Hey, der er fint, jeg har lært noget. Sådan. Du skal prøve at zoome ind på mit ansigt nu. Tryk S. S. 3, 2, tryk S. S. 3, 2, tryk S. S. Hvor S? Det der, det er S. Nå. 3, 2, S. Godt så. Hvad så? Så far, nu er vi fandme film i 15 minutter. Har film i 15 minutter? Det blev fandme en god video, den her. Nå, sådan tog det ud. Nej, nu sætter du klippet. Ja. Nu går du for langt. Der. Sådan. Det der må jeg nok indrømme. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det der før, jeg ved ikke, hvad det er. Jamen, det skal jeg lære dig så. Sådan der. Så. Hvor? Du skal tilbage igen. Hvorhen? Ja. Der. Ja. Så kører den. Nu skal du bare se løje. Det her, det bliver godt. Ja. Så. Ja. Lige godt grov. Man skal tage sig god tid. Så kører den. Vi har valgt at vælge simpelthen. Hvorfor gør den det? Vi har valgt at lave whisper challenge. Det her, det blev sgu da noget mærkeligt noget at gøre, ikke det? Jo. Nu skal du da fandme til løg, eller? Nå, så skal du ikke lægge dig oven i alt det der andet, du lige har lavet, jo. Den kommer der. Lige oven i alt det andet, du har lavet. Yes. Nå. Hov, kan man da ikke trække den? Nå, så finder vi bare noget andet. Jamen, du har den allerede. Prøv at se, hvad det er, jo. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det gør jeg jo heller ikke. Sådan. Så. Vi har valgt at vælge simpelthen. Vi har valgt at lave... Ah, så du det skal være der? Og hvis ikke ved, hvad det går på... Nej, det var nok ikke helt rigtigt, det der. Sæt højt musik på. Er det væk? Hvordan får du det væk? Prøv at se, hvad du har lavet nu. Hvad? Prøv at se, hvad du har lavet nu. Har valgt at... Jo, vi har valgt at lave... Hold op, vidste du det? Challenge. Hvad? Hallo, mand! Det skulle bare lige stå en anden tekst. Det tager jo lang tid at redigere mig. Du sidder bare og trykker på alt muligt. Så gå nu ud af det derfra. Det gør jo ikke noget der. Nej, det gør jeg så vist ikke. Men far, kan du ikke se alt det her? Der er bare ingenting, der siger noget. Skal du ikke slette det? Hvor siger det ikke noget hen? Der. Nå jo, det skal der selvfølgelig lige slettes jo. Så gør man bare lige sådan her. Ja, nemlig. Det er da lige sådan, man gør. Hvad skete det så? Hvad gør jeg nu? Jeg prøver at se, hvad du har gjort. Hold op, det vidste du heller ikke, hva'? Nej, det må jeg nok indrømme. Nu blander du to sammen jo. Det er ikke nemt det her. Det skal jeg lige hilse at sige. Det er overhovedet ikke nemt. Max, du er nok lige nødt til at få mig få den der streg væk. Ej, det er ja. Også en del effekt af det. Det er sådan, der er umærket. Det er sgu godt nok. Er den færdig nu? Ja, nu skal jeg meget. Nå, kan jeg lige... Hov, det kan jeg så heller ikke. Er den færdig nu? Nej, nu rolig. Nu har jeg... Jeg skal lige... Sådan der. Nu kan man ikke have en skid jo. Kan man ikke? Så er der ingenting der. Pludselig. Sådan. Det er ikke nemt det her. Så skal vi se mesterværket. Det er altså bare ikke nemt det her. Skal vi se mesterværket? Skal vi se mesterværket? Så vi har Vi har valgt at vælge. Det der tekst der, det er måske ikke helt rigtigt. Der skulle jo stå i mor og far og mønster, men altså. Og hvis ikke ved, hvad det går på, man får sådan en hørbefør på her, så er det højt musik på. Så den ikke kan høre, altså jeg ikke, hvis det er mig, der hører på, ikke kan høre en ski, eller hvad mor hun siger. Og så skal mor sige en sætning. Skat, vi filmer. Gå ud! Det er faktisk ikke rigtigt, det er faktisk ikke rigtigt, det der. Den her video skal du faktisk redigere. Hva? Det er fandme godt, det der, det kan jeg godt sige.
Det er ret godt, det der. Det der, det er... Den her video skal du faktisk redigere. Skal jeg ikke skrue sætte ned for det her? Nej, det er fint. Okay. Jeg kan godt lide det der. Jeg kan virkelig godt lide det her. Ja, det er fantastisk. Det kan jeg godt lide. Det er jeg faktisk ret så, godt lavet. Nu stopper jeg kraften med. Jeg skal også være færdig med at redigere den her dag. Sygtøm. Det her, det var fars bud på på hans redigerede video. Næste gang, så bliver det mors tur, og det bliver sjovt at se, hvem der... Hallo, det gør jeg. Hvem der vinder og får den bedste video. Det, yes. Det er ikke nemt, det her. Der er ikke noget at sige. Vi ses. Baller fra K. Ikke mere. Vi ses i næste video. Subscribe, like, whatever.